Så alle sammen, det her det er Toasty, ja det er grunden til det ser lidt mærkeligt ud, det ved jeg ikke hvorfor, men den gider bare ikke passe ordentligt, så ja, jeg har nogle problemer med det. Jeg kan ikke fikse det på nogen måde, jeg har prøvet at fikse det på rigtig mange måder. Men spillet jeg spillede er Super Crate Box. Super Crate Box. Ja. Yeah. Jeg har spillet det før, som I kan se dernede i bunden. Jeg prøvede at slette alt data, sådan at jeg kunne prøve at starte forfra, men det kan jeg ikke. Og det er simpelthen noget, der gør en selv vred. Jeg kan vise jer det. Play. Hvordan spiller man det? Er det Z? Nej, X. Nå! Fuck, nå. Nå! Det er lang tid siden jeg spiller det spil. Jeg kan knap nok huske, hvad man skal gøre. X. Og hvis man skal beskytte sig mod dem der, hvis de kommer ned, så bliver de så rigtig sure på en. Og de der store der, de skal virkelig mange skud, før de dør. Og ja, det er gratis på Steam. Fuck. Bum. Og jeg har fået alle våben, så vidt jeg ved. Laser rifle. Shit. Nå. Nå, jeg kan ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver med at trykke på de forkerte knapper. Helvede. Hey, jeg brændte af. Sådan der. Shotgun. Revolver. Katana. Machine gun. Og det værste er, at man skal have 10 af de her fucking kasser der, for man kan komme videre. Og det er virkelig svært. Prøv at se her. Det er mit yndlingsvåben. Ja. Sådan der. Sådan der. Det er virkelig også irriterende det der med, at man bare bliver... Bare dør! For eksempel som der. Man dør bare. Fucking hele tiden. Se der. Den dræber en. Ens egen våben dræber en. Det er latterligt. Det er latterligt svært. Men det mindste, hvorfor har jeg ikke fået en bazooka endnu? En bazooka, det jeg kalder bazooka. Bazooka! Oh shit. Hey, det var den samme som den gamle rekord. Okay, det der, det var overhovedet ikke det samme. Mines. Minigun. Jeg forstår altså ikke, hvorfor man kalder det for en minigun. Det er kæmpe stor. Shit. Så er det der, mand! Det var helt sindssygt! Shit. Jeg elsker bazooka! Det skal, det stinker. Jeg skal aldrig bruge den. Den er lort. Fuck! Det er så svært at komme over dernede i bunden. Og så jeg har haft en kanal før, men det er noget, jeg tror, jeg vil lave en montage på et tidspunkt. Sådan bare for ikke nogenlunde kan se, hvad jeg laver og sådan noget. Men det er jo mig, Toasty. Toasty. Fordi jeg elsker toast. Sådan der. Oh shit! Sådan der. Fuck! Den havde jeg ikke set. Revolveren, den er en af de stærkeste våben. Den dræber ret hurtigt. Grenade launcher, den er også ret stærk. Den er faktisk smart. Den er lidt det samme som bazookaen, bortset fra den detonerer hurtigere. Og I kan se det der store tal op i top. Det der store tal op i top. Det er jo mange kasser jeg har fået. Det gælder om at få 10 kasser, så kommer man videre til et nyt område. Og så shit! Shit. Okay. Og ja. Indtil videre så går det faktisk rigtig godt i forhold til hvad det plejer at gå. Hvordan det plejer at gå, hedder det. Og så kassen, laser rifle. Op. Jeg hader det dernede i bunden, og nogle gange kan jeg kun komme over dernede, og det hader jeg. Boop. Nej, du skulle blive ramt! Det hele! Kom nu, slags! Nej! Undskyld. Hvorfor har jeg ikke fået min bazooka? Jeg har kun fået en bazooka én gang. Bazooka! Dual pistols.
Laserrifle! Nej! Men altså, ja, format, det kan jeg ikke gøre for. Undskyld, jeg vil ønske, at jeg kunne gøre noget ved det, det kan jeg ikke, for jeg er retarderet. Okay, jeg er ikke retarderet. Dum! Røv på hovedet. Det her spil gør mig bare så frustreret, at jeg ikke kan finde ud af at snakke ordentligt. Men det er nok også det, der er meningen ved et race game. Tror jeg. Ligesom Impossible Game. Første gang jeg spillede, jeg kunne næsten ikke klare det. Så er det der! Det var nok også dumt mig. De der store der, de er virkelig nogle lorte hoveder. Især fordi de tager så lang tid at dræbe. Det er nok mest derfor, de er nogle idioter. Noget, det går rigtig godt det her. Det er grund til revolver! Revolver! Nej! Jeg havde ikke set den der! Jeg synes, det er meget. Nej! Hvorfor springer de altid ned i hovedet på mig? Kom nu! Nej! Hop dog! Hop! Nej! Fø! Det skal fø! Hvis jeg så bliver røde og bliver sure og så bliver lynhurtigt det fucking lort der fucking remix. Det vil være en remix af den her video her nærmest. Det er det eneste ord jeg har sagt. Jeg har næsten ikke sagt andet end det ord. Kraft selv med det er noget ringe underholdning. Det er det. Jeg kan ikke engang kalde det for underholdning. Jeg kan knap nok kalde det for gaming. Jeg fremstår som en total idiot. Jeg fremstår som en eller anden krab, der kan finde ud af noget som helst. Men det passer faktisk ikke. Jeg er faktisk pænt god til spil. Fuck! Det er et lortespil, ved I? Vi kan selv få det gratis. Det er gratis. Helt gratis på Steam. Det er helt gratis. Ved I, der kan I tage det. Og det er fucking svært. Skal I se, hvor fucking svært det er? Jeg ved, men det var hele tiden! Og jeg kommer til at trykke på Z, og den hopper man også på, og så går det hele amok, og så bla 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 bla, og så dør man, og så... Der er ikke nogen historie i det her spil. Det er helt, man skal bare hoppe rundt og sådan en kasser og lort. Ja, man skulle måske da kigge lort i de her kasser. Ja, det er derfor, man er sådan brændt af, og man så dør flere tusind gange, fordi de her kasser, de sprøjter ud på en med alt det lort, der er i dem. Og så er det lige der grønne ting, der hvad er det bare? Bussemænd, eller hvad? Snapklatter. Hvad er det? Sådan der! Nej, fuck! Som sagt, remix! Nej! Og så også et nej en gang imellem. Det er råber. Nej, det er faktisk meget fedt spil, men jeg tror ikke, mit tastatur overlever meget mere det her. Minerne er egentlig også ok, hvis man bare lige kan finde ud af at placere dem ordentligt, hvilket jeg overhovedet ikke kan. For jeg er en fucking ud til det her spil her. Sæt mig i mange andre spil, så dominerer jeg det. Lige præcis det her, der dør jeg 720 gange. Fuck! Det må ikke blive... Shit! Fuck! Laser rifle, ja, den er så god!
Den stinger ikke. Den er sådan virkelig god, ikke? Ja, den er så god. Juhu, jubi! Jeg dræbte den før jeg hoppede vej! Hvorfor placerede jeg en mine der? Hvorfor placerede jeg en mine der? Hvorfor fik jeg dual pistols? Boomsuka! Yeah! Boomsuka! Jeg elsker Boomsuka! Grenade launcher! Yeah! Det er jo fucking fedt! Nej, hvordan skyder man? X! Fuck! Det kan ikke godt. Du er god. Jeg er god. Du er noget der. Du er god til at spille spil. Du er god. Du er meget god. Du er ikke god. God. Ja, jeg er god. Ja, jeg er god. Fucking lort og pisse. Rødhul sovs lige op i den fucking anus. Åh, nu er der blevet rød. Er der en, der er blevet rød? Fuck! Det bliver nok meget højt for jer, det her, men jeg tror måske, I skal skrue lidt ned for jeres lyd. Jeg tror, jeg sætter en advarsel ind, når jeg redigerer det her pisse. Takatana! Nå. Katana! You old record! Nej! Åh, jeg besvimmel af det her rørseri. Hold da kæft. What? Jeg lavede ikke noget! Jeg kiggede ikke engang på skærmen! Minigun, yay! Sådan der. Ja! Sådan der.